Rebecca Adler hvis danskerne stemmer ja den 3. december til at omdanne retsforbeholdet til en tilvalgsordning, ser vi så i løbet af nogle år asylpolitikken blive afgjort i Bruxelles med dansk deltagelse? Det tror jeg ikke, fordi at de har lavet den her aftale om, at det vil de ikke tilvælge. Og så længe der er så mange ja-partier, der går ind for den her stramme danske udlændingepolitik, så kan vi ikke forestille os, at det kommer til at ske. Om 20 år, der kan det måske øh, forestilles, men øh, hvis vi ser på Storbritannien og Irland, så er det heller ikke sådan, de har brugt deres tilvalgsordning. Hvor overdriver den ene eller den anden fløj i den her afstemning, hvis vi skal holde havde sagt, fødderne på jorden? Altså, de snakker jo øh, begge parter primært om Europol, og de overdriver begge to. Øh, Ja-siden siger, at øh det, vi ryger ud af Europol, og vi aldrig kan komme ind igen, øh, eller det bliver meget, meget svært. Øh, og Nyssen siger, at nej, men vi kan bare få en parallelaftale, og begge dele er, er ikke rigtigt. Altså, vi ryger ud af Europol, men det, der er usikkert, det er, om vi kan få en parallelaftale, og det, der måske er, er mere problematisk, det er, at de ikke taler om det, det også handler om, øh, nemlig civilret, familieret, øh, strafferet, alle de andre øh, dele af samarbejdet. Hvad siger de andre lande, hvis Danmark stemmer nej den 3. december? De siger nok, nå. <laughs> nå for søren. Øh, ja, øh, men de siger nok også meget, at det her det er et øh, dansk problem. Øh, det må I så ligge og rode med. Øh, jeg tror ikke, at det kommer til at drage så store øh, overskrifter af. Det er primært et dansk øh, spørgsmål. Øh, der, hvor det kan blive øh, et issue for de andre lande, det er de steder, hvor de har konkret øh, praktisk samarbejde med os og det kunne også i fremtiden ikke kun handle om Europol, men også når vi udveksler øh, mistænkte og bevismateriale og den slags. Siger de andre lande, nu gør de sig besværlige igen, bliver de andre lande lidt irriteret over at vi gør samarbejdet mere byråkratisk i så fald, hvis det bliver et nej. Øh, ja, det tror jeg da helt sikkert. Det er sådan de har reageret øh, hidtil, men øh, men der vil også være en forståelse for at det her det er jo et sidste ende et demokratisk valg og øh, man respekterer altid den folkeafstemning, der nu øh, er blevet truffet. Det har i hvert fald været i tanken. Ikke? Så det bliver jo meget et spørgsmål, som Danmark skal håndtere. Øh, og hvordan vi håndterer det, og hvordan vi fortolker nejet eller jædet, ja, er jo så op til, øh, til os.